For 5 år siden havde Mariendal Electrics med hovedsæde i Aalborg 80 medarbejdere. Nu er de 275, og da både omsætning og bruttoresultat også følger med op, er virksomheden for 5. år i træk indstillet til den prestigefyldte Gazellepris. Ser du nogle muligheder i den her organisering? Det er et klap på skulderen, ikke mindst til de ansatte, mener chefen. For medarbejderne er det et stort cadeau til dem, fordi de er jo en del af at skabe den her succes. Jeg kan jo ikke skabe det alene, det er jo medarbejderne, der skaber det. Jeg kan kun stille rammerne til rådighed, og så måske være med til at sætte nogle pejlemærker for den. Virksomheden arbejder både med almindelig elinstallation, automation, sikringsinstallation, IT og flere andre områder fra 10 forskellige adresser. Vi opererer faktisk over hele landet, og er bevidst om, at vi også skal forberedes på at følge med vores kunder til udlandet i den kommende periode. Hvad så, Ib? Har vi styr på sagerne? Blandt de store opgaver, som Mariendal er med på, er opførelsen af IKEA-kædens nye varehuse i Odense og Aalborg. Det unikke ved de 2 opgaver er, at der har vi faktisk fået solgt hele vores løsning ind. Det er el, det er sikring, det er bygningsautomatik. Så det er der, hvor vi ser nogle synergier, hvor kunden får fordelen af, at vi kan hele pakken. Men der er også mange udfordringer i at udvikle et foretagende fra at være et mindre håndværksfirma til noget langt større. Det at begynde fra at have håndværkere til at have akademikere ansat, det er også en udfordring, fordi det er noget helt en anden måde at lede på og skal acceptere andre faggrupper end lige netop håndværkere. Får du lukket den her ordre i den her uge? Samtidig er det et stort ansvar, mener direktøren, der også ejer virksomheden. For hver eneste dag, man går på arbejde, så føler jeg jo, at jeg skal sikre, at der er noget til dem at lave, og at vi er i en positiv vækst hele tiden for at fastholde dem i arbejde.